Klinikken i Nyborg den ligger på Bøjdenvej nummer 72. Vi deler klinikken med andre behandlere, men der står altså Fyns Psykologpraksis her midt på skiltet. Der er gode muligheder for at tage bussen herud. Der er busstopsteder her på begge sider, meget tæt på klinikken. Og så er der altså også mulighed for at parkere sin bil lige her foran klinikken. Og her er der så også plads til at stille sin cykel. Døren er ikke låst, så jeg går egentlig bare ind. Vores lokaler de ligger oppe på første sal, men der er også et lille venteområde her nedenunder. Der er også et venteområde ovenpå. Det er lidt tættere på vores lokaler. Du er velkommen til at tage plads, og så er der egentlig bare tilbage at vente på, at du bliver kaldt ind af din behandler. Vi glæder os til at møde dig i klinikken, og tag endelig fat i os, hvis du har nogle spørgsmål til klinikken eller dit kommende forløb. Vi ses i Nyborg.